Charlotte har lige modtaget båndet med udsendelsen Reportageholdet. Der er kun 4 dage til udsendelsen skal sendes på TV2, men af aktualitetshensyn har det ikke været muligt for producenten at redigere båndet færdigt før nu. Charlotte har travlt, for inden båndet kan sendes i luften, er der mange ting, der skal gøres. Med ca. 16.000 bånd i arkivet er der stor fare for, at et bånd kan blive væk, hvis ikke båndarkivet hele tiden har styr på, hvor på stationen det befinder sig. Charlotte starter med at udfylde en båndseddel. Det er en slags journal, som den vi kender fra lægen, hvor alle kommentarer til båndet skrives, så alle, der arbejder med det pågældende bånd, ved, hvad de andre har gjort ved det. Før Charlotte går videre med båndet, ringer hun for en god ordens skyld til producenten. Ja, dag, det er Charlotte Høgh fra TV2. Jeg vil bare lige sige, at jeg har modtaget reportageholdet nu, og jeg sender den til TV med det samme. Ja, det er godt. Farvel. Inden udsendelsen skal til TG, det vil sige teknisk gennemsyn, skal der trækkes en række kopier af båndet, som skal bruges i andre afdelinger i huset. Jeg tager den med op. Jeg skal op og lave kopier af reportageholdet alligevel. Programmets redaktør skal have en kopi, så hun kan godkende det endelige indhold af udsendelsen. Presseafdelingen og programpræsentationen skal også have kopier til gennemsyn, så de kan lave foromtale af programmet på skærmen og i aviserne. Kopierne laves i det centrale apparatrum, hvor det er muligt at trække mange kopier på én gang. Når kopieringen er overstået, er det Svends tur til at tjekke programmets tekniske kvalitet. Han kontrollerer både lyden og billederne, og det er rent faktisk sådan, at cirka hver 10. bånd fejlmeldes under det tekniske gennemsyn. Sådan gik det desværre også med reportageholdet. Hej, Svend. Hej. Har du nogle problemer? Nej. Reportageholdet er... Ja. Hvor mange dropouts er fejlmeldt? Okay. Jeg snakker med dem om det. Godt. Ja, der er også Lolle fra TV2. Vi har et lille problem med reportageholdet. Ja, vi har fejlmeldt det. Der er utrolig mange drop-outs, og vi tror simpelthen, at det er et dårligt båndkvalitet. Ja, vi får en ny kopi. Det er godt. Okay, hej hej. Ja, der var for mange billedudfald på båndet, men heldigvis havde producenten et såkaldt masterbånd stående, hvor der ikke var fejl på. Dagen efter modtog Charlotte en fejlfri kopi af udsendelsen, og den har hun nu anbragt på en båndvogn sammen med de øvrige bånd og tekstdisketter til den dag, reportageholdet skal sendes. Nu er Charlotte færdig med båndene, og tilbage er blot at aflevere dem til dagens producer, der så sørger for, at vi kan se udsendelserne hjemme i stuen. Det er heldigvis ikke alle bånd, der kommer til båndarkivet i sidste øjeblik. Mange af de programmer, vi køber i udlandet, modtager vi på et langt tidligere tidspunkt, så vi både kan nå at få undersøgt den tekniske kvalitet og at få udsendelsen tekstet i god tid.